Vores homolokkedue var en fiasko. Enten var han ikke tiltrækkende nok, eller også skræmte dagslyset de lyssky bøsser bort. Vi kommer tilbage efter mørkets frembrud, bevæbnet med et nyt højteknologisk våben, udlånt venligst af CSI Vesterbro. En speciel lampe, de bruger, når de skal finde sædrester. Tilbage til Simon Juhl. Hvis du nu selv var på patrulje i parken, og du tabte noget, der rullede ind i en hæk, ville du så bukke dig ned efter det? Ja, det vil jeg ikke være voldsomt bekymret for. Jeg har ikke noget indtryk af, at folk de står og venter på, at man bukker sig ned eller et eller andet. Men det er jo klart, at der er nogen, der ved, at det er homoseksuelle færdes derovre, og synes, det er sjovt at overfalde, drille dem. Det har vi jo sådan jævnligt haft lidt problemer med, ikke? Der findes virkelig mennesker, der uprovokeret overfalder homoseksuelle. Hvem de er, ved vi ikke, men vi har talt med en talsmand. Du er gaybasher. Hvad går det ud på? Jamen, det vi gør, det er, at vi plejer at lægge på lur. Og så når bøsen kommer svansende, så springer vi frem, binder ham, og så tæver vi ham. Og hvad gør I så ved ham, når I har tævet ham? Så knipper vi ham, så han kan se, hvor fucking klamt det er, mand! Skræmmende. Som materialet her viser, er der altså mennesker, der vil gå til yderligheder for at bekæmpe homoseksualiteten. Her på redaktionen hos Mørk og Juhl er vi kommet i besiddelse af et videobånd produceret af Ruth Evensen og Faderhuset. Båndet viser tydeligt, at Faderhuset har et lidt specielt forhold til homoseksualitet. Vi skal gøre opmærksom på, at klippet, de nu skal se, kan indeholde stærkt afvigende materiale. Ej! Homosæd! Igen! Er du også træt af at få homosæd ud over dig, når du kommer gående ved H.C. Ørstedsparken? Så meld dig ind i Faderhuset. Hos os tager vi sæden alvorligt. Videoen afslører et lidt fordrejet syn på homoseksualitet. Men hvad er homoseksualitet egentlig? Vi ved det ikke. Vi er ikke homoer og har ingen homoseksuelle erfaringer. Med hinanden i hvert fald. Jeg tog kontakt til en ekspert i næsten alt.